Vi skal have gjort noget her, fordi jeg har blevet spurgt længe, om jeg ikke kan lave nogle setup reviews eller whatever, så Discorden, hop ind på den, og så tilmelder jeg den, og så hop ind i setups, og så smider jeg setup herinde, og så laver vi setup reviews. Det der, det ser faktisk hyggeligt ud. Måske en skærm mere, hvis man skal være lidt ekstra, men for det skal man næsten have. Men det der, det ser faktisk rimelig sådan clean ud og sådan... Sådan, altså, hvis jeg kom ind i et hus, hvor jeg så det setup der, så var jeg tænkt, det så pænt ud. Jamen, det er sådan praktisk, det ved jeg ikke. Jeg kører med en 24,5 og så 27 tommer. Jo, en lang måde. Det er den der LG-skærm, ikke det? Den er sgu en meget nice. Jeg ved ikke, om det er en gaming-skærm, det går ikke ud fra, det er. Jeg har til et nyt bord, det ser rimelig fucking tight ud, det der. Så man skulle være 200 IQ, ikke? Så rykker du bordet lidt her. Vi har ikke meget plads, der er rykket bordet lidt herhen af. Tag en skærm her på en skærmholder, og så have en skærm herude på en skærmholder. Så de stort set svæver ud over bordet. Så behøver du, fordi man, de der skærmholder gør, at man ikke behøver plads på bordet for at have en ekstra skærm. Man altså billedet af sit setup på en skærm, det skal man lige lade være med. Og så clean. Ja, jeg ved ikke lige, hvorfor der er så lang en musemod, og så der har tastaturet helt herovre. Så tastaturet lidt længere derhen af. Skærmen skulle, eller computeren er ned på bordet, fordi det ser ikke ud til, at der er særlig meget musemod. Altså, det, du har lige et par centimeter at løbe rundt med. Der er en, der har matematikopgave for. Eventuelt, jeg ved ikke lige, hvad fanden er det der? Det er en planter. Det er sgu en meget fin setup, det der, til bare at hygge på. Jeg vil nok bare få nogle nye skærme, hvis det er mig, og så måske et andet bord, og det ser sådan lidt slidt ud og klamt ud. Sådan. Det er mit bord egentlig også. Ja, det der, det ser ret fuck. Det ser fucking clean ud, det der. Det gør lige. Det er nice. Hvis man, jeg kan ikke se nogle kabler. Hvis man lige skulle lade prikken over i, så skulle man lade de der to være på nogle skærmeholder, og så lade dem svæve en gang. Det ser faktisk fucking clean ud, det der. Det er ret nice. Det gør, at jeg skal have foden væk. Ja, foden skal egentlig bare væk. Hvis du synes, ikke har du? Jeg har ikke selv normalt. Hvad er vi her? Flot monsterstol. Er det rigtigt? Har vi ikke set det der? Større streamdæk eventuelt. Mere musemålplads. Det ser ikke rigtig ud til... Du har mest du har mere musemålplads herovre, du han der har herovre. Det ser lidt sjovt ud. Computer nede på bordet. Der er ikke nogen point i, den står på bordet umiddelbart. Den kan godt stå hernede. Guys, hvis det er fordi, I synes, jeres computer ser sej ud, så lad lige være med at få den til at se sej ud. Der er ikke meget point i, en computer står på bordet. Desuden, hvis der er nogen af jer, der kører... Nu ved jeg ikke, om I kører med harddisk, men hvis I kører med harddisk, eller der er jo mange statiske ting i, der gør, at der kører strøm igennem. Så hvis I har det forkerte equipment eller whatever, så kan det altså påvirke diverse ting. Altså, jeg har min computer på bordet, men det er, fordi der er plads til det. Den står bag min skærm. Men det er bare, fordi jeg har det hævesinkebord. Det vil sige, at hvis jeg sidder og hævesinker, så bliver computeren ikke reddet i stykker, kan man sige. Det er derfor, jeg har et mobilbord. Hvis du bare har et normalt bord, så sæt den ned på gulvet. Jeg ved ikke, hvorfor der er en ketchup på bordet. Hvad er den ketchup gjort, siden den skal stå på bordet? Det kunne jeg tænke mig at vide i første omgang. Han ser ganske udmærket ud, især den her. To skærme. Måske en større musemål. Jeg har ikke så meget game på. Nice pizza. Altså, er det sådan, at du spiller med en pizza, eller sådan... Er det armlæn, det der, eller hvad? Han har bare ikke arm oven i en pizza, mens man gamer. Der sagde, hvor mange, der har den der arm der sådan holder to skærme sådan der. Det er spøjs nok. Ja. Fin setup. Ikke så meget der. Hvis du spiller bærbar, så er hun til at få en ny... få en skærm ekstra ved siden af, eller sådan noget, til at game på. Og så er det sådan, at spille det... Det er lurt, det holder ikke. Ned med den PC. Ned på gulvet med den. Og så får jeg mere skærm. En skærm, så er ikke nok. Sådan det. Koster ingenting efterhånden. Det er fandme stort, det her. Det er sagt, fint setup. Ikke så meget der. Kæmpe musmus. Trådløs mus også. Fucking G. Måske en ny stol. Jeg er ikke så glad for den der Paracon, der i hvert fald, da jeg havde den. Den var lidt lurt. Større musmus. Ikke mening, man har en mus, der er dyr end selv. Jo, det giver selvfølgelig god mening. Det giver ikke nogen mening, man har så dyr en mus der. Men så try et mus. Og så har jeg så fat i en musmus. Yo, Kasper! Har du godt stået og købt et CD-strip stående på bordet? Man kan få noget her. Det var 30 meter. Det er lige hvorfor det står på tyst. Så har han 60 kroner for 30 meter. Så det er mere end fint, hvis det er bare sådan, der bare skal sidde permanent. Ny musmål. M2J.dk. Sluk Fortnite-stream. Ned med computeren. Der er ikke nogen grund til at stå på bordet. Jeg ved godt, I er glade for jeres RGB, men det spilder penge. Der er ikke så meget mere, man kan se. Jeg synes, det der keyboard stikker lidt ud over musmålen. Men det er fint at spille med RKS. Men ekstra skærm vil heller ikke være dårligt. Ellers kan man ikke sidde og lave noget andet, mens man sidder og spiller. Så er det en bedre på gulvet. Jeg står på en bord, men jeg har det jo sænkebord. Der er ikke nogen point i den her computer, den står på bordet. Den fylder bare. Nu har jeg så stort, altså jeg har stillet min jo, så du kan godt have computeren her, men så stil den bag skærmen. Der er ikke nogen grund til, at den skal stå ude i siden. Det er det dummeste sted. Stil den bag skærmen, hvis den skal stå på bordet. Jeg ved ikke, om det er noget, der altid er der. Clean setup. Der er skærmfodret det hele. Mikrofon. Se, der er der plastik. Prøv at se, der kan computeren godt være der. Der er lige præcis plads til den. Der er en point i, den står bagved. Og der er også have sænkebordet det hele. Nice setup. Det der, det er clean. Det er fucking fedt. Eventuelt få en trådløs mus. Det vil du blive glad for. Hvis der skulle laves noget om. Og så tænker vi, at man har pisse på gulvet, der har bare kabler, der er nok til. Det kan man også gøre i juler. Men altså, det er kun her sænkebord, der er grund til, at man har den på bordet. Yo! Stolen der er fucking nice, dude. Og du har trådløs plader det hele. Meget, meget skærmene er nok opgraderet.
Så webcam, det ser også lidt oldschool ud. Det ved selvfølgelig ikke, hvor meget du bruger. Men ellers er det der et rigtig fedt kontorsetup, vil jeg sige. Ikke så meget gaming. Men det ser fucking nice ud, det her. Jeg vil sige en trådløs mus. Det der keyboard ser lidt for stort ud. Jeg vil sige et mindre keyboard. Eventuelt også, fordi se her, han har computeren på gulvet, fordi han godt ved, at der ikke er plads til den på bordet. Men så får en arm til skærmen her, og så mindre keyboard eventuelt. Hvis du ikke bruger dem herude i siden, og så ikke bruger den ompadden, så er det rimelig fucking dumt at have sådan et kæmpe... Generelt Razer, det er Razer keyboard, og det er bare rigtig chunky og stort at gøre med. Altså, skærmen er lige over for hinanden. Når du sidder og spiller, rykker du så din stol sådan her, for at se, hvad der er på den anden skærm. Du kan godt lige dreje skærmen, så den faktisk vender mod dig. Ellers får man igen sådan en mærkelig viewing angle. Det gider man heller ikke. Den er basic også godt kommet ned på gulvet. Det er ikke ud til, den fylder over alligevel, men altså... Ja, for en skærmfod på det sådan noget på den her, det ser lidt pp'et ud. Enig. Godt headset. Fin keyboard, fin mus. Jamen, så er det en ny skærm, jeg ved ikke, hvad det der er for nogen, men... Det er fint nok, så er det faktisk fint nok setup der. Ikke så meget der. Okay, nu snakker vi. Der er højset og det hele. Jeg ved ikke, hvorfor du har et andet... Terminator 6000 Dick Slamming Cock Grunting Keyboard der. Ny keyboard, det der er mus. Jeg sætter ret clean, det der er nice. Jeg ved ikke lige, hvad PlayStation den hænger og chiller derfor, men det er indspørgsmål fint nok. Chill nok det der. Det er også nice. Nice nok med de der... Det ser ud til, at du godt kan bruge lige ved musmålplads. Eventuelt få skærmene op på et vedhæng eller sådan noget, hvis du kan det. Fuck, er det en ny setup eller hvad, Freja? Har du bare fået min skærmene eller hvad? Det er altså ret wifi. Shit. Få ny køler på den der. Men ned med kabinettet. Ekstra skærm på. Det er det mus. Hvad fuck er det for en skærm, det der? Men skærmfodet på, hvis du har den lige op i den snotten. Fand med en mikrotastatur, det der. Det er ret clean, det der. Jeg vil tage en musmod, der fylder det hele. Så udtaler plads til sådan en 120x60 musmod. Men ja, det ser gaming nok ud, det der. Det kan godt lide. Måske jeg så lige tager skærmen af, de ser ret fedt ud. Nice, ja. Der er musmod. Ny skærm. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Jeg er ikke stivt, det håber jeg. Bro, du har brugt mere på din fucking mus og tastatur, end du har på din fucking skærm. That's jeg er ikke stivt. Om puden er hård ved mig i nakken. Jeg bruger den ikke rigtig, tror jeg. Okay. For det første. 2 mikrofoner. Hvorfor? 2 controller. Hvorfor? 2 headsets. Hvorfor? Ja, det er da ikke en meget flad mus. Den er sgu da ikke særlig højt, den mus mod den der. Det er ikke lige, hvorfor der er så mange mus. Det giver rigtig mening for mig, det der. Hvorfor fanden er der 2 headsets og 2 mikrofoner? Fuck, tage en setup. Bare rigtig nogen plads. Der må computeren gøre stå på bordet. Men du har fået mere skærm på, hvis du har lyst til det. Så tog det fint, så er nice nok. Det er clean. Få en trådløs mus på. Så chiller du hårdt. Den er ubehageligt kort, den der. Altså, den er på en mikrofonarm. Okay, bro. Hvorfor fanden vil du bare blastes lige ind i ansigtet af den kæmpe motherfucker-højtaler? Hvorfor fuck står den på bordet? Skal du bare blastes med surround sound lige ind i skallen, og hvad sker der? Det er fandme mystisk, det der, bro. Ned med den fucking computer, og så smid næste skærm på. Det er ikke lige nok, den er. Det er godt lige på den måde. Okay, hvad? Står skærmen bagved? Hvorfor er den ikke bukser på ham, der? Der skal sgu lige for mange weeps. Okay, det er okay, weep nok setup, det der. Vi tager lige Thomas' her, og så må det være det sidste for i dag. Der sker mange ting her. Der er noget musik og sådan noget. Der er den samme DBX-ting, jeg har. Jeg vil sætte en større skærm her. Det er sådan en gammel TV-monitor. Men det er også meget clean ud. Fucking fed stol, det er jo. Den stol kan jeg godt bruge. Det er god 100.